Så er vi klar til en tur omkring Taranaki. Eller ikke omkring, men tæt på. Vi skal op og se det bjerg der, lige der bagved. Sammen med det ekkoet der. Se, hvis vi ville til toppen, så skulle vi den der vej. Men det bliver så ikke i dag. Vi tager den her vej rundt og derover. Selvom det er perfekt vejr at gå op til toppen. Der går det altså bare nedad her. Fantastisk udsigt, men alt for mange trapper. Vi får lige en god udsigt her til Taranaki. Martin han er helt over at køre med hans selfie-kamera. Det kører ikke så langt til hytten. Kommer fra moderne trapper og går over til old school. Det bliver lidt specielt at gå ned af her. Nu går det ned ad bakke herinde i skoven. Terrænet det er lidt træls at gå ned af. Det er syre i stenene. Vi gider at falde ud over. Der er langt ned. Det er vildt nok at tænke på i går, der gik vi derop på bjerget og så henad.